Her er Lars og Johanne. De er uenige om en del ting. Mette og Uffe er heller ikke enige om alt. Og Morten og Christian ser som regel forskelligt på tingene. Anders og Holger deler ikke altid holdning. Og Rina og Søren mener sjældent det samme. En ting er alle enige om. Din stemme er vigtig. Stem ja eller nej til folkeafstemningen den 3. december.